Nu! Jeg håber, du den kommer på YouTube, den her, mand. Det er godt, altså. Ja, det er fucking epic, det her, mand. Du fejler. Hvorfor hænger du ud af mit vindue? Hvad? Kan du sige det en gang til? Kom nu. Tæt på kamera. Hvad kæft, hvor er du syg, mand. Du er svær. Det her, det var det blive glemt. For det går på YouTube. Ad. Det er fucking fedt, mand. Skal du lige lukke min håndvask nu, eller hvad? Du må godt. Nej, du må ikke lukke min håndvask. Det vil jeg ikke have. Det var ikke meget kage, du fik. Hvad er det for noget? Skal du brække dig? Fuck, man. Kameramanden kommer. Så spiser man kage.